Ja, kære venner. Nu skal vi have noget guitarmusik. Man skulle næsten tro, at I er Shadows, der er her, men det er det ikke. Det er Titans. Velkommen til jer. Tak for det. Ja, vi skal spille musik for jer, og vi lægger ud med et nummer, der hedder Return to Sender. I gave a letter to the postman. He put it in his sack. Bright and early next morning, he brought my letter back. She wrote upon it, return to sender, address unknown, no such number, no such soul. Had a quarrel, a lover's spat. All right, I'm sorry, but my letter keeps coming back. So then I drop it in the mailbox and send a special deed. Bright and early next morning, it came right back to me. She wrote a poem. Return to sender, address unknown, no such person, no such soul. This time I'm gonna take it myself and put it right in her hand. And if it comes back the very next day, then I'll understand. Return to sender, address unknown, no such number, no such soul. Return to sender, return to sender, return to sender. Tak for det. Tusind tak. Nu har jeg fået besøg af, og hvad hedder I? Titles. Okay, og velkommen til jer. Tak. Hvordan fandt I på, at I skulle spille sammen? Kan du huske det? Jamen, det startede egentlig som, hvad skal man sige, hobby. Genopfristelse af livet fra 60'erne. Og så lige pludselig havde jeg en nabo, 100 meter derfra, det var Niels Christian, han spillede bas. Jeg spillede selv rytme, og han kendte Thor, som bor oppe i de mørke skove ved Randbøldal. Ja. Og så han spiller solo, og så blev vi enige om at sige, det må der kunne blive noget ud af. Og så tog vi fat med at øve. Og øve. Og øve, og øve, og øve. Ja. Ja. Og så er vi så langt som vi er nu. Ja. Og det er jo ikke kun 60'er musik, det er jo også country, I spiller. Vi spiller også country. Ja, og hvorfor blander I det sammen? Det hører jo sammen. Det hører jo sammen sådan med dansemusik og countrymusik. Det er sådan almindelig dansemusik. Det indeholder jo faktisk en utrolig masse countrymusik også. Ja. Og så er det også det, Niels Christian og jeg, vi har spillet sammen før også i countryband. Og for øvrigt også i tidligere dansemusik også. Så der er vi jo sådan en eller anden connection her. Aha. Men ja, hvem fandt på navnet? Det må være Jørgen. Det har faktisk været et navn, der har været under udvikling. For vi startede med at hedde Tidal, som betyder tidevand eller tidevandsenergi. Men da vi nu er tre, så har vi sat et S i enden, så nu hedder vi Tidals. Det vil sige, det er noget tidevandsenergi fra Ribeområdet. Aha. Så kan man jo næsten gøre, nu I kommer jo næsten fra Ribe. Det gør vi, ja. De fleste af os. Ja. Ja, to maskboer. Vi bor tæt på hinanden, det er ude i Øst og Vestet. Ja. Og så tog den sagt op i det mørke. Det mørke, ja. Det mørke Midtjylland. Ja. Men så er jo også utrolig langt, når I skal øve. Ah, 60 kilometer. Og 60 kilometer. Ah, hvad er det ikke? Ja, nu fordeler vi og så, det lidt. Og så en gang om ugen. Ja. Ikke?
det. Så skifter også, vi til at øve hos hinanden. Ja. Nå. Nogle gange så spiller vi unplugged. Det er jo ligesom at være gademusikanter. Det gør vi også. Og så, så er det bare akustiske instrumenter. Så tager vi til Randbøldal for eksempel og hygger os deroppe. Okay. Og vi holder også pauser med ostebrød. Aha. Og kaffe. Og kaffe. Ja. Ja. Så vi forsøger også at få lidt socialt fællesskab ind i det. Ja. Og har det egentlig ret festligt, når vi er sammen. Ja, det vil jeg nok tro. Ja. Men når man spiller sådan noget 60'er musik, så mangler man jo en trommeslager. Hvorfor er I så kun tre, der spiller guitar og så bas? Ja, det har vi altså også snakket om lidt, men se, vi to og jeg har jo spillet det sammen i forskellige sammenhæng. Ja. Både som dansorkester og også country med trommeslager. Ja. Men se, nu Jørgen og jeg, vi spillede lidt sammen til starten, og så fandt vi så to efterfølgende. Ikke? Og vi har også diskuteret med trommer, og det fylder en del trommer, så vi satte sig og kørte lidt. Altså kørte den uden. Ja. Og det er en mand, man kunne sige, selvfølgelig er det helt supermandligt trommeslager, men det er en mand mere, og det har måske også lidt at gøre med sådan en musikbranche, den er også hård tid, så jo flere folk, der skal ud, jo mindre får de i løn. Så sådan kan man jo også regne sig ud. Men vi har jo, det er jo ikke sådan, at vi ikke har trommer med, for vi har rent faktisk sådan en rimelig avanceret trommemaskine, der laver det, der hedder ægte trommelyd. If you should tell me that I'll always be the only one you love so true, do I owe that I can tell you all so easily? I could easily fall in love with you. It wasn't long ago I saw you there, but even then how true I knew. Do I hope I'd give and have a chance? It's easily, I could easily fall in love with you. I've been too long on my own somehow. I've been too long by myself. I couldn't be more lonesome now if I was there on the shelf. Don't ever change that smile you're smiling now, and please don't let me see you blue. Do I run even half a chance? It's easily, I could easily fall in love with you. I've been too long on my own somehow. I've been too long by myself. I couldn't be more lonesome now if I was left on the shelf. Don't ever change that smile you're smiling at, and please don't let me see you blue. Do I ever give and have a chance? It's easily, I could easily fall in love with you. Hvad får I ud af at spille sådan noget musik? Altså i hobby, altså musik som hobby, det er jo noget, man kan bruge utrolig mange timer på at hygge, ikke? Altså, og jeg synes altså også, det er jo en ting at sidde og øve. Det er til en vis grad sjovt, ikke? Men altså, det er når man skal ud og spille for folk, det er ligesom der, det er det, der er noget ved. Ja. Det er det, der giver kigget, kan man sige. Ja. Men hvad siger folk til, når I går i gang med at spille?
60'er? Jamen, først så siger de slet ingenting. Og når vi så er færdige med det første nummer, så begynder de at klappe af det. Uh-huh. Og når vi har spillet en 2-3 nummer, jamen, så har vi da oplevet, at de første ligesom er gået om bag ved stolen og begyndt at ligesom, skal vi ikke til at danse, eller skal vi ikke til at komme i gang? Så vi skal ligesom nogle gange, når vi spiller til spisning og sådan noget, så skal vi huske at køre det stille og roligt op, sådan så vi kan styre forsamlingen. Men det er med altså, også med samspil og så videre. Jeg synes, det er en udfordring at spille sammen og lære noget. Og især de der Shadow-nummer, som vi spiller, der skal man jo være forelsket i guitarlyder, ikke også? Ja, det skal. Og der har vi nok det samme alle sammen, at det kunne være sjovt at spille dem rigtigt. Ikke sådan trekvart rigtigt, men helt nøjagtigt rigtigt. Ja. Og det er så det, vi prøver. Grin næsten. Kom så tæt på. Ah, Hank Marvin er bedre end os, det vil jeg sige endnu. Ja, men det. Ja, det er jo det jo. Men jeg kan jo næsten sige, at jeres forbillede, det er jo Shadows, er det ikke? Jo, Shadows og Cliff Richard er jo en stor del af det, vi spiller. Men jeg vil nok sige, hvis man gik ind og kigge i vores melodibog, så vil man finde ud af, at der er jo, jamen, vi har for eksempel et helt set country, eller hvis der er nogen, der vil en hel aften, der er det jo Bogg Owens for eksempel, vi har inde, eller det er Willie Nelson. Nogle af dem, vi synes er rigtig gode, og på en eller anden måde, så sker der også noget sjovt med os, når vi spiller country. Ja. Men det er en del af helheden, ikke? Og det er egentlig det der musik i forskellige sanger, men jeg tror generelt, så kommer meget af musikken fra 60'erne, hvis man begynder at også countrymusikken. Ja. Altså det, vi spiller, det er. Men har I ikke prøvet at synge nogle af sange på dansk? Og vi har jo også har danske sange også. Bamses Venner og Kim Larsen har vi også med. Nej, men jeg tænker på de sange, I synger på engelsk. Og man har tænkt at oversætte dem. Nej, det tror jeg ikke. Ja, vi har jo Do You Wanna Dance, har vi jo tilladt os at snuppe fra Bamses Venner, så der siger vi, Where Do You Dance med mig. Det er godt. Ah, ja. Og det er jo netop et af de numre, der er sat dansk tekst til. Ja. Men jeg tror også, skal man være lidt sådan nostalgisk og rigtig 60'er, så skal man nok lave dem på engelsk, tror jeg. Ja. Altså, der er mange gode danske sange og så videre også, men de har deres egen, deres egen afdeling. Ja. Så. Men jeg bliver med overhovedet træt af hinanden. Jo, det er så forfærdigt. Nej, jeg synes faktisk, det er lige omvendt. Vi starter egentlig med, jo, men ved du hvad, når man er i vores alder, vi er jo lige godt i slutningen af 40'erne, ikke også? Så kan man jo sige, at så skal man jo vende sig til hinanden. Ja. Jeg synes, de har sikkert, de to andre har sikkert, synes jeg var en sær mand også, og jeg synes der også, at hvad er det nu for noget? Og en københavner, der bor i Randvoldal, kan vi virkelig have sådan noget? Og så hen ad vejen, så har jeg fundet ud af, det er alle tider. Både fordi vi skubber til hinanden, og vi ved slet ikke alting om hinanden, så vi har også noget at snakke om, når vi er sammen. Det er altså noget. Det udvikler sig meget positivt. Ja. Men har I tænkt jer at lave CD eller sådan noget? Hvis det måske engang byder sig, altså lige nu tror jeg mere, at vi har i tankerne, at vi skal bare ud og spille. I skal ud og... vi skal ud og have lidt hård hud på brystet, og så kører der ud af. Og så simpelthen, og så må vi se, hvad der sker. Ja. Ikke? Altså, hvis vi får nogle opfordringer og nogle muligheder for, at der er nogen, der vil sponsorere måske et par CD'er, så er det jo fint nok. Ja. Men altså, ellers tror jeg ikke. Det for mit vedkommende har det i hvert fald ikke så meget. Vi har så lavet alt det, vi spiller, alle de musiknumre, vi har spillet, og spisemusik og det hele, har vi optaget til os selv, altså som... Altså, vi laver demos i det, vi har der nogen, som vi kan give til folk, hvis de lige har brug for at høre, hvad det er for noget, vi laver, ikke? Ja. Der er mange gange, det siger ligesom mere, ikke? Og sæt en skive på, så men jeg kan man ikke høre det, ikke? Det vi har snakket meget om, det der er sjovt, det er altså at være et liveband. Og man kan jo bruge en utrolig masse tid på optagelser og så videre, og man kan perfektionere det så helt ude i yderste konsument. Men alt andet lige, så tror jeg netop, som Thor han siger, det der, stå foran et publikum og være med til at få gang i festen. Og mærke kigge. Det er det, vi går mest efter. Så håber vi, at vores musik den er så god, så folk de også i holdet er fast. Det er godt, det der, vi kan danse til det. Søge med på det. Ja. Spiller I så til byfest og sådan noget også, og alt muligt sted? Ja. Altså byfest og firmafest og private fester.
Der er jo mange, der når de når sådan mellem 50 og 60, så er det mange, der gerne skal tilbage til noget tid, de kan huske, og så vælger de 60'er musik. Ja. Og det skal der heller ikke være nogen hemmelighed. Jamen, vi spiller altså også til guldbryllup. Og vi har der en guldbrud, som lige har bedt os om. Hun synes, det var lige lidt nok med 4 timer, så vi kunne vride det op til 6-7 timer, vi hun gerne have i dag, fordi hun var bange for ellers. Så synes gæsterne, der ikke var gang i. Så det vil jeg selvfølgelig. Så spiller vi 7 timer, jo. Så spiller I jo 60'er musik? Ja, alt altså, ja, det hedder 60'er, altså, ja. Det er jo godt blandet, og godt blandet, sige, ja. At vi spiller også gerne altså, kendte numre, det er, ja. Som folk kender. Altså, det, altså, som man kan synge med på. Ja, og synge med på. Sådan, ja. Ja. Det tror vi er ret vigtigt. Har I nogle gode oplevelser med jeres musik? Ja, det synes jeg. Ja. Vi har vel ikke meget andet. det er vel det, der holder os i gang. Ja. Simpelthen, at vi kan... Vi op over for flere, vi kan se. Ja, simpelthen. Ja. Og så tror jeg, at også en gang imellem, så tager vi jo nogle numre op, og man kan sige, at dem kan vi ikke bare lige spille i første hug. Dem skal vi lige ind og arbejde med. Nu kan man tage Beatles. Der er jo mange, der synger Beatles og spiller Beatles, men der er nogle specielle upbeats og sådan noget, når man spiller, som gør forskellen, kan man sige. Og det arbejder vi intens med at gøre bedre og bedre. Og mine to spillekammerater her, de har jo sådan en overgangsarbejde. Jeg vidste ikke rigtigt, om de ville spille Beatles eller ej. Nej. Men nu har jeg da hørt Thor komme snigende og sige, at det kunne da godt være, at vi skulle have en enkelt mere. Ja. Men det er også svært at... Så som med Acetos, med de her melodier der, med gitaren, den skal jo komme rigtig godt lyd. Og det gør du i hvert fald godt. Når man er opvokset med den, så kender man. Og det er jo nok heller ingen hemmelighed, jeg har nok spillet nogle år. Ja. så det er jo... Og der har jeg hele tiden spillet den. Ja. Så det, men her på det senere har jeg så fået udvidet Shadows repertoire en hel del, for de vil jo også gerne høre noget andet end det, jeg er vant til at spille af den. Så det, jeg har fået nogle opgaver her. Ja, det er udfordringer, ja. Ja, udfordringer. Ja. Ja. Men har I nogensinde hørt Cliff Richard og Shadows? Ja, selvfølgelig. Ja, har I mødt dem og snakket med dem? Nej, det er jo ikke. Altså, vi stod jo klar, men de kom ikke forbi. Ja.
stod lige og vinkede til, ja, til Hank B., men han kiggede sgu den anden vej. Shit. Diamond. Den seneste, den der Reunited-koncert-turné, de lavede der, så den har vi, jeg ved ikke, om du har set den også. Men den, jo. Altså, der var det jo egentlig, man kan sige, selvom det nu var ved at være nogle ældre her på år, jamen, de havde bare fat i publikum mange gange. Det er jo livet. Det gør sig altid. Ja. Altså, det er evigt. Det holder evigt, tror jeg. Ja. Men hvorfor er lige den stil musik, I spiller? For det kan jo godt være, at I kunne spille noget rigtig rock. Det er fordi, vi kan lide det. Kan I også det? Det kan vi også. Ja. Det kan vi også. Ja, også det. Og noget af det er lidt erfaring med det, hvad vi har spillet i. Ja. Også, ja. Det er altså visse numre, der ligesom der fanger. Ja. Og det er det, vi holder lidt fast i. Selvfølgelig skal der også lidt nyt i, det er klart. Det er. Ja. Men det er altså sådan en visse... Og, så, tror, og som der, sagt, vi kan sgu lide det. Vi spiller det også på radioen eller på CD'en og sådan noget der, selv når vi sidder og slapper af og så ikke spekulerer lige på at lave musik. Ja. Så er det også sådan noget musik, der kommer på. Ja. Og også det gør, at vi har ikke noget keyboard med. Nej. Så der er jo nogle ting, som... ikke, altså vi har lidt svært ved at kunne spille, hvis det er endelig mig, så derfor vi holder vi os lidt til det, fordi det passer jo rigtig godt til den måde, vores instrument er sat sammen på. Ja. Det rammer lige det der. God gammel pigtråd. Jeg tror også, at hvis vi ser 60'er musikken, det kan være mange ting. Så det er jo, vi har jo også en sådan, endelig imellem sniger det sig jo nogle rigtig gode bluesnumre ind også med Eric Clapton og sådan noget. Med i det her, ikke også? Men altså, hvor det egentlig mere er sammen, og det drejer sig om. Men altså, stilarterne, det er lidt af det hele, og det er netop det, der er udfordringen. For det. Hvis man nu ikke har været blues-fan tidligere, så kan det være, at man bliver det for det, man finder ud af, at det er sjovt at spille det. Ja. Og samtidig så tror jeg egentlig, at vi, jamen, stort set, så rammer vi, hvis man tager en fest, hvor der er 100 mand til stede, jamen, så tror jeg, at der er ikke nogen, der går hjem, uden at de har hørt noget af det, de godt kan lide. Nej. Og det er egentlig det, vi går lidt efter. Ja. Og så, at der skal være noget for alle stiler. Det nye, som jeg synes er sjovt, og som stadigvæk er også en udfordring, især på rytmegitaristen, det er jo det, der hedder Western Swing. Og det er jo, så kan du sige, om det er sådan en slags country jazz, et eller andet. Yeah. Men det er også vældig moderne nu, og så kan man jo sige, og lidt inspiration har vi også med de rytmer, der hedder train rytmer. Så vi har nogle numre, der kører med dem, og det kan vi også godt lide. Yeah. Og det er der noget. Det hører vi da også med på Tønderfestival en gang imellem. Ja. Nogle af de nye, der kommer, de har sådan noget med. Ja. Så lige men så vil jeg i hvert fald sige tak, fordi I gad at komme. Det gjorde vi gerne. Ja. Det gjorde vi gerne. Så held og lykke i fremtiden med jeres musik. Jamen, jo, tak. Ja, kære siger, så bliver det spændende, hvem der står her næste gang. Men kan I hygge jer? Hej hej. She was just 17. If you know what I mean, that before too long I fell in love with her. She'll never dance with another. Woo, since I saw her standing there, well, she looked at me and I could not see that before too long I fell in love with her. She wouldn't dance with another. Woo, since I saw her standing there, well, my heart went boom as I crossed that room and she held her hand. Oh, we danced through the night and we held each other tight. And before too long, I fell in love with her. She'll never dance with another. Woo, since I saw her standing there. I'll be standing solo.
Oh, well, my heart went boom as I crossed that room, and she held her hand in mine. Oh, we danced through the night, and we held each other tight, and before too long, I fell in love with